Kom her. Kom her. Kom her. Skal vi kæmpe? Godt, August. August, du ved, der er ikke noget der. Godt, August. Kom nu hjem og hjælpe. Godt, August. Mads er der. Ja, det er godt, drenge. Ja, det presser ham. I er for flinke. Kom, Kikker. Nej, Frederik. Kom så, Jens. Hvad så? I hvert fald vinder den heller. Hvor er vi? Det er ikke nu, drenge. I står og kigger. Tag jeres mand. Det er godt spillet. Nej, Oliver. Fuldstændig stå. Så er det lige at kigge lidt. Sammen, Matteo. Det er din, Matteo. Sådan det. Jeg kan ikke være lang tid. Jeg ved, at vi skal være færdige kl. 10. Jeg ved, at vi skal være færdige kl. 10. Med ned, Matteo og Lukas. Yeah! Yeah!